Hej igen, über-nerd-fans. Jeg hører, I har bombarderet Twitter-sfæren om min svedige nye film, Lego Batman-filmen. Altså, den er på en måde lidt ligesom Lego-filmen, bare totalt meget bedre, fordi den udelukkende handler om mig. Når man er så super som mig, får man ikke bare én trailer, man får to trailer på én uge. Tjek den her ud. Hej mor. Hej far. Jeg reddede byen igen i dag. Jeg tror, I ville have været meget stolte. Der er de. Alfred, ja, det må du altså undskylde. Jeg har de mest utrolige reflekser. Jeg burde jo vide, at jeg skal snige mig ind på dem på den måde. Kiggede de på de gamle familiebilleder igen? Nej, jeg gjorde ej. Altså, jeg har set dem gå igennem lignende faser i 2016 og 2012 og 2008 og 2005 og 1997 og 1995 og 1992 og 1989 og den der løjerlige i 1966. Jeg holder mig fantastisk godt. Har de ikke lyst til at tale lidt om, hvad de føler? Hvad? Nej, det har jeg ikke lyst til. Sir. Nej. Sir. Nej, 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 nej. Sir. Nej, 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 nej. Boom, boom, boom. Mand, jeg håber, vi optog det der. Gjorde vi ikke. Alfred, hvad har sagt? H-A-O. Husk altid optag. Lego Batman-filmen i biografen 2017.